De fleste af os finder det befriende en gang imellem at kunne påtage sig en rolle, klæde sig ud eller lege med ens personlighed. Men det er ikke kun på teatret, at vi kan opleve skuespil. Mange mennesker glider ubesværet ind og ud af forskellige roller i hverdagen. Og der findes et hav af butikker og situationer, hvor rollespillet er i centrum. I dette program vil vi vise 4 karakterer, der på forskellige måder lægger både tid og engagement i det at være en anden. Ifølge Landsforeningen for Levende Rollespil er der på landsplan mellem 10 og 20.000 danskere, der spiller rollespil. At spille rollespil forbinder mange med indlevelse i 11 og orker, men faktisk findes der uendelig mange karakterer og verdener, man kan bevæge sig ind i. Det her, det er Emma, og her er hun på vej ind på Hvidovre Hospital, hvor hun til daglig er i praktik som sygeplejerske. I sin fritid er Emma rollespiller, og i dag skal vi se hende i et rollespil, der udfolder sig på Valby Kulturhus. Hendes rolle er ret speciel for hende. Hun skal nemlig også spille sygeplejerske, men en helt anden type, end den hun er til hverdag. Jamen altså, den type rollespil, som vi skal spille, er jo et rollespil, der er bygget over filmen, hvordan vi slipper af med de andre. Og er et rollespil, som udspiller sig ved, at regeringen har lavet en undtagelsestilstand, hvor alle nasser og folk, der bruger samfundet og bruger velfærden og ikke giver noget igen, de skal simpelthen udryddes, fordi ellers kan vi ikke opretholde det her samfund. Der er simpelthen blevet indfanget alle snyltere i samfundet og skal nu til forskellige forhør for at finde ud af, om de er værdige til at overleve. Jeg glæder mig rigtig meget til at skulle spille, og jeg har en forventning om, at det bliver rigtig sjovt. Jeg er også lidt nervøs nu. Så jeg tror, det bliver 4 rigtig intense timer, men også 4 rigtig sjove timer, hvor man får prøvet en masse af og får udfordret folks grænser over ens egne. Den type sygeplejerske, jeg skal spille, har jeg jo sådan lidt valgt, både fordi at jeg synes, det kan være sjovt at få lov til at gøre nogle af de ting, jeg gør i hverdagen, altså være sygeplejerske og lave de her undersøgelser af folk, men så selvfølgelig gør det, så det er rigtig ubehageligt, og det ved man måske bedst, når man ved, hvordan man gør det behageligt. Og jeg har så valgt at twiste den med det her smånazistiske, meget ekstremt darwinistiske synspunkt. Jeg tror, den mest ubehagelige form for sygeplejerske, jeg vil selv synes, jeg kunne møde, det var en, som kun så mig som en krop og ikke som et menneske. Og hvis jeg fejlede noget, ville vedkommende synes, at jeg så bare havde fortjent at dø. Det falder mig også meget svært bare at røre folk på den måde nu, uden at sådan sige helt præcis, hvad det er, jeg gør, og hvorfor jeg gør det. Det er jo sådan rule number 1 normalt. Aldrig nogensinde i hele verden vil jeg gøre det, når jeg er ude og være rigtig sygeplejerske. Rollespillerne indlever sig i et anderledes univers for et par timer. Men der findes mennesker, for hvem det at være en anden bliver en del af deres identitet. Henrik pakker sine ting, så han kan komme på arbejde. Til daglig er han skolelærer, men i dag står der guldsmykker og paljetter på skemaet. Der er nemlig også et andet job, der skal passes efter skoletid. Det her det er jo ikke for at være Elvis, det er jo for at hylde det, han gjorde, for at vise, at jeg også er glad for det, han gjorde. Og nu er han jo så ligesom forhindret i at være her selv og gøre det, så nogen må jo gøre det for ham. Rigtig meget af Elvis-performancen hænger sammen med kostymen. Der kommer en rigtig masse ting i spil, sådan helt automatisk, når jeg får dragten på. Så er det altså seriøst og for alvor. Jeg har mødt rigtig mange i USA og i Canada, og hvor jeg ellers har været og mødt andre Elviser. Så møder man også rigtig mange Elviser, som har svært ved at skelne sig selv fra rollen. Nogle de har det sådan, så nu leger jeg Elvis hele tiden i Elvis-tøj og med Elvis-tale og med Elvis-manerer, og det bryder jeg mig ikke om.
Allerede som 9-årig var Henrik fan af Elvis, og i dag er han en af Danmarks bedste Elvis-kopier. Men det betyder også, at han nu skal være klar på at skrive autografer og at blive genkendt på gaden. Jeg kan jo ikke løbe for håret eller for bakkenbarterne, så på den måde bliver man jo genkendt for at være i en rolle. Værsgo til Odense Symfoniorkester og Elvis i skikkelse af Henrik Busborg. Så for mig er det rigtig vigtigt, det der med at få sonderet, her er der Henrik, her er der Elvis, det er noget, vi leger, og det her, det er virkeligheden. Så kan jeg have været stor rockstjerne hele weekenden, men når først klokken den er 8.00 mandag morgen, så er 4. årgang nøjagtigt lige så urolig eller uvåren eller søde, eller hvad de nu er, som de vil have været en hvilken som helst anden mandag morgen. Så det er en fin balance. Jeg ved ikke, om Elvis er glad, det må han om, men jeg er rigtig glad. Henrik er glad. Det gik godt, og sådan det. Det var godt. For at se, hvad. Nogle mennesker kan føle sig splittet mellem forskellige roller, men man kan lære at leve med dem alle. Nogle har gjort rollespillet til en levevej og bruger rollespillet som en nødvendig ventil i hverdagen. Det er svært at forklare, hvordan jeg kan skifte min rolle. Men jeg tror, at hver menneske vil spille en rolle. Jeg henter bare noget ud af mig, hvad er der i livet i forvejen. Og lad det være lidt stærkere end den anden selv, jeg har. Ja, kom ud. Og ned på knæene. Det er når man svæver. Ja, ned på. Jeg tror, at mennesker generelt trækker til at komme ud af sig selv. Og lade slippe sig selv, slippe i en anden rolle og være en anden person. Men der er bare mange mennesker, hvem har sat en mur op og kan ikke rigtig komme ud af sig selv. Og det synes jeg faktisk rigtig synd. 4-5 dage om ugen dominerer og ydmyger Jasmin sine gæster i lokalerne i Rødovre. Hun har ikke sex med sine gæster, men tilbyder til gengæld en bred vifte af tortur, rollespil og dominans. Jasmin indtager hovedrollen i sine gæsters fantasier, men hun udlever samtidig en nødvendig side af sig selv, når hun træder ind i rollen som sadisten Lady Tiara. For mig som dominer kan jeg være den mest temperamentfulde menneske, jeg kun kan være. Uden mennesker siger, du, det skal du ikke. Så her skal jeg være den menneske, og her kan jeg lade det ud. Så selvfølgelig er det også godt for mig. Det er godt for mig at være mig selv på en anden måde. For der ligger en under, og så har du selvfølgelig muligheden for at gøre alt med toilet, hvem du gerne vil, og hvad du gerne vil. Nogle vil måske gerne smile over det, men måske er det bare fordi man er sådan lidt træt af den typisk menneskelige hverdag. Og bare vil give slip af det, og måske vil gerne bare være en hest, hvem får fortalt, hvad han skal gøre, og hvad han ikke skal gøre. Og kys min sko. Kys. Ja. Det er han også rigtig god til. Sådan der. Det er de færreste, der tænker over, hvorvidt de må er født i en forkert krop. Men ifølge LGBT er 1% af Danmarks befolkning transseksuelle. Ud af den 1% er der en gruppe, der vælger at lade sig kønsoperere. Det er et ret stort fysisk handicap, og jeg føler forkert køn. Jeg føler mig ikke som kvinde, og derfor synes jeg heller ikke, at så skal jeg heller ikke være en kvinde. Jeg føler mig som mand, og derfor er det svært. Og det er svært at føle sig som mand, og så være født som biologisk kvinde. Jeg følte, det var færdigt. Jeg følte, det var mega jeg følte mig snydt for et liv, jeg kunne have haft. Og det, eller jeg burde have haft. Jeg fandt ud af her for 1,5 år siden cirka, at der var noget, der hed det at være transkønnet, og at man så rent faktisk skulle gøre noget ved det. Og det var faktisk ham her, jeg fulgte. Han har en YouTube-kanal, hvor han fortæller om det at være transkønnet, og det her, det er så... Og der fandt jeg så ud af, at det var nok det, jeg også var.
Det så sker, at jeg begynder at finde et andet navn, end det jeg er blevet til det jeg har hed før. Og det går nogle måneder, man finder det rigtige navn, og så finder jeg Malte. Grunden til, at jeg valgte navnet Malte, var fordi det lå ret tæt op ad mit gamle navn. Hvad hed du før? Jeg hed før? Ja. Det er ligesom at spørge en pige om sin vægt. Det skal man aldrig gøre. Nej, jeg hed Mette. Malte træner sin krop dagligt for at få den til at se mandlig ud. Men udover den daglige træning, får Malte hver 6. uge sprøjtet kunstige hormoner ind i kroppen. Hormonerne er med til at gøre hans stemme samt kropsholdning mere mandlig. At starte på hormoner giver mig rigtig meget. Det giver mig en masse håb. Og det giver mig en masse selvtillid. Men mest håb. Men på længere sigt er det ikke nok for Malte bare med hormoner. Jeg vil gerne til Köln i Tyskland og have fjernet mine bryster her til april. Mange spørger sådan, hvad jeg så gør for at føle mig for at virke normal eller for at virke sådan mandlig. Og jeg tror også, det er vigtigt for mig sådan, at pointere, at jeg gør ikke noget for at virke mere mandlig, end jeg sådan er. Det er sådan, jeg er. At skifte køn er en lang og sej proces, der kræver en enorm viljestyrke og byder på mange udfordringer, både fysisk og socialt. Men det er en proces, der for Malte er nødvendig for at komme overens med sig selv. Fra den dag Malte valgte at skifte navn, tog han en beslutning om, at han ville være en anden. Ikke bare for et par timer, men for resten af sit liv. Alle de 4 karakterer, vi har mødt i programmet, har dog det til fælles, at de alle spiller en rolle for at kunne være sig selv.